Der er altid en, der venter derude. Det. Og så må man bare finde de rigtige. Og det var der også? Ja, det var der. Hvordan skete det? Da jeg sådan fik øje på ham på den måde der, så skulle jeg ligesom have ham til at få øje på mig også. Det var sådan en anden sag. Så der måtte det være lidt strategisk og begynde at bage på ham der. Og bage, og bage. Og det er du god til? Ja, jeg er god til at lægge strategi og så. Så. Og det lykkedes? Ja, det gjorde det. Og så friede han til dig? Ej, det kunne jeg ligesom ikke vente på. Hvis jeg tager et år bage på ham, inden han finder ud af, at jeg er vild med ham, så kunne jeg altså ikke vente 10 år på, at han så skulle fri til mig. Og jeg var jo sikker på, at det var ham, jeg ville have. Så jeg friede til ham, da jeg blev kæreste et stykke tid. Jeg tror, et års tid. Og så sagde han ja? Ja, det gjorde han heldigvis. Og så blev I gift, men vel ikke der, hvis du siger... Nej, der gik en 11 år, tror jeg. 10-11 år. Og så fik du ham? Ja. Og det er jo ikke engang særlig gammelt, så tillykke. Tak for det. Skøn fest.